Hej og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag skal vi være i Lav en Simmer i Sims. Og jeg har lavet hende her cute. Altså, jeg synes hun er super smuk. Jeg har faktisk ikke lige kigget på det her. Skal hun have lidt nogle andre tænder? Alle dem hernede, det er jo ung voksen. Jeg har faktisk gjort hende her til voksen, fordi jeg altid laver ung voksen. Ej, det er mega cute. Vi kan også lige have ørerne lige lidt ud. Ej, hun er bare så sød. Og det er Green Girl i dag. Og jeg har virkelig meget lyst til at kalde hende Rachel Green. Så det tror jeg bare, jeg gør. Vi er grøn. Så tænker jeg, vi er natur. Vi er freelance botaniker. Vi tager lige... Please see det. Godt. Du kan ikke lide pink? Okay, det er i orden, men du kan i hvert fald lide grøn. Skal vi egentlig lige vælge, at hun også kan lide havearbejde eller sådan noget? Hvad er det her? Friluftsmode. Ah, hovsa. Det tænker jeg godt, du kan lide, fordi... Du kan godt lide at være ude. Undsindet er interaktioner, okay. Hey, Simmer, der helst bliver hjemme. Barokmusik. Aktivitet. Baning. Du må gerne kunne lide baning. Men jeg tænker også fiskeri og havebrug. Så kan du måske ikke lide maleri og klaver. Ej, jeg ved ikke hvorfor. Godt. Lad os komme i gang. Natur. Tænker jeg, fordi du er grøn. Så lad os se. Friluftsimmer. Skal være genbrugsdisciple? Ej, det tænker jeg faktisk ikke. Du kan godt lide at være ude. Miljøentusiast. Det tænker jeg godt, du kan være. Og så kan du også være vegetarisk. Så her har vi Rachel Green. Lad os bare komme i gang. Hun skal jo selvfølgelig have noget grønt hår. Og der er simpelthen så mange, altså... Vi skal lige grønt. Prøv lige at se, der er så mange at vælge med. Hun er bare mega smuk med grønt hår. Ej, jeg elsker det. Den er lidt mere blå, end den er grøn. Altså, den her den er altså også mega fed. Så er der en skriggrøn. Ej, det er altså også fedt. Ej, det er lang tid siden, jeg har brugt alfa hår. Jeg har virkelig lyst til det. Den har Chabon i en af vores serier. Jeg kan godt lide denne her grønne, faktisk. Ej, det er også mega cute. Jeg tænker, vi laver sådan lidt en cute sisimmer. Fordi prøv lige at se hendes øjenvipper. Hun har taget virkelig lashes på. Og jeg tænker egentlig, skal vi have dem på? Fordi det kunne også være virkelig flot. Det er Dream Girl Lashes. Dem her, de er så også bare super smukke. Jeg tænker, hun... Ej, jeg har aldrig brugt dem her. Jeg kunne godt tænke mig at bruge dem. Jeg har ikke set, hvad de andre er. De er meget mere neutrale, ser det ud til. Ej, jeg har altså lyst til at lave den her. Cutesy, vi går i haven. Vi er friluftsimmer. Vi prøver lidt af hvert. Ej, hvor er det cute. Men, ej, det er som om, at de der øjenvipper bare ikke lige passer til. Jeg er ked af det. Vi må bruge de der et andet tidspunkt. Prøv lige at se, dem her er også bare virkelig flotte. De passer lidt bedre til hende. Hvad med den her? Den her. Ej, hun er bare virkelig flot, lige meget hvad hun har på. Altså, hun er flot med kort hår. Nej, hvor er hun bare en smuk simmer. Jeg tror, jeg har lyst til at bruge en af de her alfa. Ej, den er altså også mega fin. Og jeg kan lide dem alle sammen. Ej, det er også mega cute. Hov, den har ikke... hvad er det her for noget? Nej. Okay, så. Her har vi igen. Sådan her. Jeg kan godt lide den lidt lysere version.
Ej, den er også flot. Ej, der er alt for mange at vælge imellem. I... Oh. Ej. Hun er virkelig, virkelig smuk. Det er helt vildt. Nå. Oh. Den er ikke i den rigtige farve. Nej. Mm-mm. Sorry, sorry, sorry. Okay, hvad med dem her? Nej, den, det, de farver er ikke helt vilde med. Nej, det forbliver for pastel, men lidt for lysende i øjnene i forhold til hendes hudfarve. Okay, skal vi lige se, om vi kan finde lidt mere alfahår. Vi tager alfahår i dag. Den, åh, de har ikke i grøn version. Men vi er ved at lave en green simmer. Ej, hvor er den smuk. Ej, hvor er den flot. Ej, den har en grøn version. Ej, hvor er hun bare flot. Det er helt vildt. Og altså, jeg er sådan en, der vælger det første hår, jeg trykker på. Fordi jeg bare tænker, flot. Men jeg prøver på, om jeg ikke lige kan finde nogen andre. Har vi ikke med alfa? Jo, er det her ikke? Nej, det er ikke alfa. Det her alfa. Nightcrawler. Hvad har vi af grønt? Ja, der er ikke rigtig noget grønt. Den her har en grøn version. Men jeg synes, den bliver for blågrøn. Oh, her har vi nogle grønne versioner. Hvor fin. Jeg har lidt sådan en følelse af, at det skulle være de øverste op. Jeg kan ikke lige huske, hvem der har lavet dem, men det kan vi jo lige se. Jeg elsker den her. Der er også dem her. Men de er ikke i grøn. Wow, hvor er de flotte. Der er bare sådan en naturlig glans i dem. Det er helt vildt. Ej, prøv lige at se. Oh, wow, ej, hun er også bare smuk med mørkt hår. Men hun er green girl. Ej, prøv lige at se. Hun er bare virkelig flot. Det er helt vildt. Nej, hvor er hun bare smuk. Jeg tænker, vi skal op til de øverste. Som er Anto, der har lavet. Det er Anto, der har lavet dem. Lidt for fin næsten. Og alligevel ikke. Altså, hun er så smuk. Det er helt vildt. Ej, prøv lige at se hende. Jeg har lidt lyst til at tage denne her. Ja, okay. Jeg har bestemt mig. Og så kigger vi lige på de grønne farver en gang til. Jeg synes, den bliver lidt for lys til hende. Og lidt for blålige. Godt lide de her to. Jeg tror, jeg er mest til den der. Den her er altså også bare virkelig fed. Altså, den skriver bare i øjnene. Jeg har lidt lyst til at tage den, selvom jeg virkelig også godt kan lide den. Men vi kan jo bare lige gøre sådan her. Godt, så har vi valgt. Nu skal vi have noget grønt tøj på. Jeg tænker, vi lige hurtigt kigger igennem, fordi tiden den løber jo afsted, når man ikke kan finde ud af at vælge, hvad for noget hår man skal have. Den her er faktisk rigtig pæn, men måske til den anden hårtype. Anden hårfarve hedder det. Der er også denne her. Den her den passer næsten til håret, men også næsten for meget, så man ikke kan se det. Så mange muligheder. Den ser bare lækker ud. Den er også cute. Den her, den passer også bare til, altså. Halløjsa. Ikke at jeg synes, den er så grøn, men den er meget sjov. En af dit nye. Jeg har faktisk fundet ud af, at der er nogle af tingene, jeg ikke har fået set. Kan man lige vælge pakke? Pakke og poolparty. Se, denne her. Nej, det er ikke den. Jeg tror, det er ved mænd. Den her har vi set. Men den er også meget fed. Men jeg tror ikke, hun render rundt sådan ude. Nej, den er også meget cute. Eller denne her. Den er cute. Der er også denne her. Ej, den tænker jeg faktisk næsten til det her hår.
Jeg vil lige med at finde den igen. Den var herover i denne her side. Ej, også den her. Mega lækker. Er det ikke lidt den... Jo, ej, de har den samme hår. Ej, hvor irriterende. Nå, så behøver jeg jo ikke lede efter den, fordi så kan jeg jo bare lige skifte hårfarven her jo. Sådan. Men en... Den skulle næsten være sort. Når nu hun har det grønne hår. Det overvejer jeg lige. Det er lidt det, når det er så langt, fordi så går det jo faktisk ned og dækker for noget af tøjet. Jeg tror altså, jeg gerne vil ned til noget af vores... af det her. Det her, hvad hedder det? Custom content. Green girl. Ej, det skinner alt for meget. Den er også sød. Ej, prøv at se den her. Cute, cute, cute. Der er så mange cute ting. Okay, hun kan godt lide at være ude, så vi skal have noget tøj på, vi kan have på ude. Altså det der, det vil jo være træls, når man render rundt ude i haven, for eksempel. Dream girl. Altså, jeg elsker jo stadigvæk den her. Den er bare en af mine favoritter. Yes, yes, yes. Men man kunne måske vælge noget andet. Jeg synes faktisk, jeg så en trøje tidligere. Som jeg tænkte kunne være rigtig fin. Den ser også lækker ud. Sådan en trøje ud over en top. Lidt ligesom den her. Ej, hvor ser den bare lækker ud. Man kunne også vælge denne her, og så have noget indenunder. Det er jo lidt ligesom den anden her. Den er nærmest main til, faktisk. Nej. Kom vi ned i, eller op i toppen igen? Ej, hvor irriterende. Scroller, vi scroller, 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 scroller. Godt, vi er her. Her har vi også været. Her har vi også været. Der er også denne her. Eller den her. Den ser lækker ud. Den her er også sådan lidt fancy. Med luftig. Lækkert. Ej, hun havde en på tidligere, som jeg så selvfølgelig fjernede, fordi vi skulle gøre det her. Men det har jeg fortrudt, at jeg har fjernet. Ej, den er også cute. Hvor cute. Ej, der er alt for meget cute. Jeg har ikke tænkt over det her alt for meget inden. Jeg kan også give hende sådan noget her på. Det er jo også bare mega flot. Eller den her. Hun kan være en pirat. Hunde. Den her er også meget sød. Den her er også en, jeg bruger virkelig tit. Godt tænke mig, den her er også rigtig sød. Godt tænke mig noget andet. Ej, den er faktisk flot. Alt for mange fine ting. Nu bliver jeg nedad. I like this. Prøv lige at se her. Hvorfor er der så meget cute tøj? Godt, vi gør bare sådan her. Der er den her. Den her. Den tror jeg aldrig nogensinde, jeg har brugt. Ej, hvor sjov. Jeg kunne godt tænke mig at komme ned til custom content. Der er et eller andet her. Og Pipco. Den her, det er sådan en, jeg aldrig sådan har lagt mærke til før. Men den er jo mega fin. Den
Den har jeg heller aldrig nogensinde lagt mærke til, men er godt nok meget lysgrøn til hendes hår og sådan noget. Jeg synes bare ikke, jeg kan finde den helt rigtige farve, jeg kunne tænke mig. Den her er meget sød, faktisk. Ej, der stemmer. Den beholder jeg. Og så går vi lige lidt længere ned. Hvad er det her? Sådan lidt en hæklet en. Ej, den er også... Åh, prøv lige at se den her. Den tager vi også lige med. Og så er der også de her. Men det tror jeg, vi skal tage til formel. Ej, det er så meget sødt. Nå, nu vil jeg lige se, om jeg kan finde det, som jeg tænker på. Jeg tror lige, jeg vil have den her af. Det er sådan en top og bund. Her er der en jakke. Jeg vil gerne have det der af igen. Og jakken på igen. Klipper lidt med håret, men jeg synes faktisk ikke, det gør helt vildt meget. For det går til ud, som om man bare lige flyver igennem. Er der ikke andre? Hvor er alle mine... Min toppe henne? Det forvirrer mig, når nu jeg troede, det var her, og så det ikke er her. For de er jo ikke under sko. Nu finder vi lige. Jeg prøver lige at lede. Jeg har fundet jakken. Den er her. Så tænker jeg bare, at så må det være inde under accessories, hvor der er en trøje, man kan have på. Det er jo så ikke den der. Men hvad er det så for en? Det må være... Nej. Vi skal jo have en trøje, vi kan have under. Ellers hjælper det jo ingenting overhovedet. Og trøjerne kan faktisk også være herinde, er jeg rimelig sikker på. I de her accessories. Åh, for sådan, det er det, når man fjerner alt, så ved man faktisk ikke rigtig, hvor de var henne. Okay, en ting, der også kunne have gjort det nemmere, var, hvis man trykkede på at finde indhold. Prøv lige at se her. Er det faktisk dem her, de passer til? Nej, det er det faktisk ikke. Men det kunne være meget sjovt. Jeg ville ønske, jeg havde lavet hendes makeup inden. Nu skal jeg lave det på dem alle sammen. Okay, vi går lige hurtigt ind her. Dream girl, der. Er det den her? Bare for at være, det er ikke den. Godt så. En, hvor de passer lidt på. Det er meget svært at finde. Det er næsten, nej, den der, den er ikke på nogen. Er det herover? Det er spændende det her. Men nej, hvor er det sjovt. Det ligner stadigvæk ikke, at den der blomst hænger fast på noget. Den flyver bare op i ingenting. Her, der er de lidt på alle sammen. Ej, vi kan også bare lade være med at sige, at vi skal have det på, altså. Jeg går for meget op i de der små detaljer. Okay, stop. Vi var ved at finde ud af, om vi havde en top eller et eller andet her. Avocado-øring. Hvor cute. Nå, ej, de er søde. Dem har vi på. Vi prøver langt. Hvad er det her? Det er så man kan tage dem på her også. Yes. Vi skal virkelig have fundet det. Og hvorfor tager det dog så lang tid?
Fordi det ikke er her sikkert. Er det under makeup? Altså, det kunne det sikkert godt være. Det kunne også være en under hatte, faktisk. Oh, wow, wow, wow. Tøj, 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 tøj. Nope, det er hår og sådan noget. Hatte. Indhold. Hvor er det benede indhold? Åh, hvorfor skal det være så svært? Hej, ej, se her. Det var en af de jakker, jeg faktisk tænkte på. Og så lige en grøn. Åh, det kunne det også være. Men jeg måske mistede den kortere jakke. Men hvor er toppen? Ej, mine øjne, de bliver simpelthen helt forvirret. Men måske vi bliver nødt til at tage den lange, faktisk. Fordi at det virker åbenbart ikke, det her. Så lad os tage den lange, mørkegrønne jakke. Og så tager vi den anden her af. Finder en top, vi kan have indenunder en eller anden. Mega cute. Den stikker ud, så det er ikke den. Ikke den, ikke den, ikke den. Den er meget cute. Det kunne vi godt have på. Godt. Nu skal jeg til at være en lille smule hurtigere. I like this. Sådan her. Ej, mega fedt. Lad os få nogle sko på. Jeg ved godt, jeg har valgt grøn, men jeg tænker faktisk også lige, at jeg vil prøve at definere indhold. Hun kunne godt have sådan nogle lidt støvler på. Har vi lidt andet? Nej. De her kunne være meget fede ting. Jeg tror, det skal være de mørke. Okay, og jeg tænker, vi skal have noget neglelak på. Ja. Tænker faktisk også, man også kunne have lidt af det her på. Ja, den der. Og. Halskæde. Vi mangler lidt en halskæde. Scrolle, scrolle, scrolle. Skal vi lige se. Der må gerne hænge lidt længere ned, faktisk. Sådan lidt ligesom den, men ikke helt så langt. Det kunne også være den der. Det kunne også bare være sådan en snor her. Ej, det er også cute. Det har hun på. Godt. Næste. Det er en kjole. Vi kan også have noget smykkeværk på her. En grøn kjole. En grøn kjole. Skal vi have en blomst? Ja, det kunne vi godt. Og en halskæde. Okay, så. Lige voldsom nok, vil jeg sige. Den her er også lidt naturagtig. Den hænger lidt i luften, synes jeg. Kunne være denne her store sløjfe? Eller ikke? Denne her kunne det godt være meget simpelt. Men hun har også en blomst. Den der. Den her. Kunne jeg godt tænke mig, den matcher lidt med blomsten. Så skal vi have nogle sko og nogle negle. Armbånd. Ikke noget armbånd. Vi har et armbånd, som ikke clasher med det hele. Ej, den ville også have været fin. Se om jeg kan finde den. Ellers så får vi den ikke. Hvad er det her? Nå. Nej, hvorfor er det her? Prøv at se. Her er toppene så. Okay. Altså. Hvor irriterende. Nå. Det er godt, at de har grønne ringe på. Det clasher ikke med den der. Så det tænker jeg, vi gør. Jeg vil gerne have nogle negle på. Nej.
kunne jeg godt tænke mig de her negler. Og så nogle sko. Måske. Ej, jeg kan altså virkelig godt lide de her sko til hende. Ja, hvorfor ikke? Så jeg har lidt lyst til at give hende nogle leggings på. Har vi ikke nogle net leggings eller sådan noget? Eller dem her? Det kunne man også være det her. Ikke noget, jeg vil have. Godt, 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 godt. Jeg tror, det er fint. Næste. En fin kjole. Skal vi have nogle fine sko på? Skal vi have dem her på? Ej, det kunne man godt, kunne man ikke? Og så tænker jeg også lige lidt neglelak på tæerne. Lidt neglelak på fingrene. Ej, hvor bliver hun fin. Skal vi lige have en armbånd på en art, hvis vi kan ramme noget det rigtige. Den her kunne også være fin. Nej, det kan den ikke. Er der ingen armbånd? Prøv at se, her er også en top, vi kunne have brugt. Men altså. Det er så typisk. Der. Hvad? Det giver ingen mening. Godt, hun skal have en halskæde på. Måske en ørering. Det kunne også være mega cute. Her har vi øreringe. De her hjerter. Ej, hvor er det cute. Okay, altså jeg elsker den her hårfarve. Jeg tror bare, at det er bare. Det er den hårfarve, hun har. Hvad er det, jeg leder efter? En halskæde. Nej. Nej. Hvad er den her? Den er faktisk fin. Hov, der er også med grøn. Ja, ej, hvor hun bare. Hun er så smuk. Og så den her. Der skal vi have nogle grønne bukser. Tænker ikke, vi skal have noget her, men vi kan godt have nogle øreringe. Hvad for nogle øreringe skal vi have? Skal vi have sommerfugleøreringe? Hvad med dem her? Dem kan jeg godt lide. Dem tror jeg, eller sløjfer, nej, de er ikke i grøn. Der er også denne her. Ej, hvor er de sjove. Dem har vi på. Og så tænker jeg kører jo ret meget neutralt med næsten alle mine simmer. Grønne bukser. Kan vi lige vælge, hvad har vi her? Brugerdefineret indhold. Jeg kunne godt tænke mig nogle grønne bukser. Fordi vi nu har en sort top. De går faktisk meget fede egentlig. Nej. Det kunne også være sådan. Ej, de kunne også være fede. Dem der kan jeg godt lide. Der er også dem her. Kunne også være en nederdel. Den er meget kort, synes jeg. Det er meget fedt, men det passer ikke helt til de der. Dem kan jeg også godt lide. Ej, dem tror jeg tager. Dem har jeg, tror jeg, aldrig nogensinde jeg har brugt. Jeg ved ikke, om de der øreringe, de helt passer til. Ej, de her er faktisk lidt fede til. Okay, de der øreringe, de passer ikke til. Øreringene passer ikke til. Det kunne de her godt. Okay, kan vi så ikke vælge de. Jo, vi kan da godt have sådan nogle hjerteøreringe til her. Kunne vi ikke det? Det kan vi jo bare sige, at man kan. Der er også denne her. Ej, de er også meget sjove. Nej, hvor fedt. Jeg kunne godt tænke mig en halskæde til dig. Jeg har virkelig mange sådan halskæder fra Praline.
Denne her. Den er lidt sjov, er den ikke? Ellers skal vi bare have den her. Nej, den klipser. No. Har vi andre sådan farvede? Der er også den her glimmer en. Ej, den er sjov. Jeg kunne godt tænke mig, den hang, men den der, den er sjov. Altså, er der denne her? Nej, den anden er sjovere. Arete har også virkelig mange flotte. Og alt for mange at vælge imellem. Helt ærligt. Den her. Og den havde jeg også, da jeg var barn. Der er også den her. En halv cookie. Ej, hvor er det cute. Ja, ej, den tager vi. Men vi mangler også nogle sko. Og noget neglelak. Lad os få noget neglelak på. Neglelak, neglelak. Lad os vælge de her farvede nogen. Kan det være dem her? Nej, dem her. I love it. I love it. Så kunne det jo godt være en slags sandal eller sådan noget. Eller dem her. Lad os dem her. Og så bare i den her. Ej, jeg ved ikke. Dem her, de er også meget fede. Det kunne det godt være. Det kunne det godt være. Og jeg ved godt, der er meget gang i den i dag på... der er også dem der. Nej. Jeg tror ikke, at... hun har ikke tøj på mere. Nå! Ups! Jeg ville have valgt nummer to. Hun har ikke fået neglelak på. Og det kunne jeg godt tænke mig, hun fik. Og det er et meget mørkt sæt, så det kunne være fint at få lidt. Dem her er lidt fede. Bare lige for at få noget andet. Jeg er egentlig rimelig tilfreds. Det er lidt en anderledes simmer, end jeg plejer. Og hun har mange sæt tøj, ligesom jeg plejer at lave. Men her er vores screen girl, Rachel Green. Jeg vil slutte af nu, og tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I kan lide, hvad I ser. Og hvis der I ser videre, så får I lov til at få et timelapse af resten af hendes outfits. Kan I have det rigtig godt? Hej hej!